Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft. Inden vi starter den her video, så vil jeg lige fortælle jer, at det her, den er så dårligt redigeret, at det er helt sindssygt. Jeg kan ikke specielt godt lide den her video, skal I bare lige vide. Så det er derfor, den er lidt mærkeligt og sådan lidt random. Men vi er inde på en server. Og det er fordi, at jeg vil overtage den her server med noget meget ondt. Nemlig nazisme. Jeg vil bare lige sige, at inden vi begynder den her video, jeg er ikke nogen nazist, okay? Jeg har kun bygget det her for sjovt. Kun for sjovt, okay? Så YouTube, lad være med at tage den her video ned, okay? Please. Det betyder meget. Bare lad den blive åben, fordi at det er bare historie. Ja, kun på grund af historien. Men fordi at det her er det første video, at den overtager den her server, så vil jeg lige give jer en lille rundvisning. Af min base. Jeg vil give en lille rundvisning af min base her. Jeg kan se det her, det er indgangen til min base. Og fordi der er blade helt, altså der er blade rundt her som en lille mur, er fordi at der er flere folk inde på serveren, og det her fungerer som en lille grund. Så lige så snart man går ind her, så er man inde på min grund, så må man ikke gøre noget undtaget jeg. Jeg må selvfølgelig gøre alt det, jeg har lyst inde på min egen grund. Men det står også, at Mulles Nazi base, jeg er ikke en nazi, okay? Jeg er ikke en nazi. Ikke tage det seriøst, det er bare for sjov. Så det her, alt det her, det er bare en joke. Men det her, det er min entrance. Det er sådan min indgangsside. Og så når man går lidt videre her, så kan man se, der kommer sådan en meget stor pæl. Med flag på. Og så lad os lige se her, det her, det er toppen af min base, altså det er loftet slash, hvad skal man kalde det? Ja, det ved jeg ikke, det er lige meget. Men her kan man se, at der er en stor pæl midt på basen. Og det er fordi, at der er et flag på. Jeg har prøvet også at gå efter et realistisk flag, men det er faktisk blevet ret godt. Synes jeg i hvert fald. Men det her, det... Lad os se, og her kan man så gå op af pælen, og så komme hele vejen op på toppen, fordi man kan stå hele vejen lige derop. Lige der kan man stå, og så bare kigge ud over hele basen. Men lad os lige gå ned her, så man kan se det hele. Det her, det er fronten af min base. Jeg er stadigvæk i gang med at lave lidt videre på den her. Så man kan se, der er nogle store huller her, jeg skal have fyldt ud med jordbloks, eller med græs. Fordi at, så har jeg en lidt større flad område at bygge på. Men her kan man se fronten af min base. Hvor man kan se fladet, og så kan man se resten af bygningen. Og jeg har prøvet at gå efter en bygning, som faktisk var en rigtig nazister bygning. Der er billede af den lige her. Men jeg synes, jeg har prøvet at bygge efter den bygning, fordi at, jeg synes, den var flot. Så jeg synes, den er blevet ret godt. Altså, det ligner en del undtaget, det er indvendigt. Fordi at det har customiseret den lidt, men det udvendigt, det er det faktisk det er det faktisk blevet ret godt. Synes jeg i hvert fald. Jeg har brugt noget tid på det, at bygge den her. Og så når man kommer herover, kan man lige trykke på knappen der. Og så kommer man ind til min base. Det er lidt rodet lige nu, også fordi at... Du kan se, min seng står bare midt i det hele og alt det der, men det bliver stadigvæk i gang med at bygge på den. Lad os bare starte fra den anden af. Herover har vi et lille område, hvor man bare kan fyldt med ovne. Jeg skal have nogle flere ovne, jeg ved ikke hvorfor. Men det kræver også bare en hel masse kul, så det har jeg heldigvis en masse af. Men her kan man bare brænde lidt, hvad man har lyst til. Og så hvis man går herover lige her, så har jeg min farm. Men jeg har fundet en mærkelig glitch også. Fordi at det ikke alle steder, jeg kan placere weed. Det er kun de her steder her, hvor der allerede er placeret weed på. Hvilket jeg synes er lidt, eller hø på. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Men jeg prøver at finde ud af en måde at få fikset det på, så jeg kan få hø over det hele det her. Men det er bare sådan min lille farm. Og så hvis vi går herover, det er så midt på basen det her, så hvis... Det vil sige, at der er lige mange blocks den der vej, og lige mange blocks den der vej. Så den her hul her, eller
den her gang her, den fører over til de andres base. Det er fordi, jeg har et meget stort grund, og jeg har haft et meget, jeg har også haft en anden grund, hvilket jeg så efterladt, fordi jeg skiftede til det her grund her. Men det skal jeg nok vise jer, når jeg er færdig med at vise det her. Så herover, jeg er stadigvæk i gang med at finde ud af, hvad der skal være i den her hjørne her. Og så herover, det er jeg stadigvæk i gang med at fylde lidt ud, fordi at jeg skal have de her planker her, og fylde det her område. Men det her, det er bare sådan et område, hvor der kommer til at være easter til hver evig eneste blok, jeg har. Lige nu har jeg leaves, eller jeg har blade, jeg har sand, jeg har uld, jeg har sådan lidt af det hele her. I hvert fald det, jeg har brug for. Jord og sten og cobblestone og... Ja, sådan lidt af det hele. Der kommer til at være mange flere kister, men det er fordi, jeg har ikke så mange blocks endnu. Og de andre kister, de står derovre, fordi jeg ikke har flyttet dem endnu. Kun fordi, at jeg ikke er færdig med det her. Så det mest spændende i min base her, og jeg ved ikke, om det er så spændende, som jeg havde regnet med, det ville være, men det er sådan en lille mødelokale herinde. Jeg synes, det her det er ret cool, fordi jeg har lavet sådan et, det her skal forestille sådan et bord. Det er et ret stort bord, som jeg kan se. Og så er der sådan en flyvende ting herovenover, som jeg også skal have bygget videre på, så den sidder fast til loftet der. Men det er fordi, der er lys under det her glas og tæppe her. Der er der noget lys, sådan at der kommer en lille smule lys. I kan så ikke se det, fordi jeg kan ikke se det virkelig, fordi jeg har Lunar Clientele og gør sådan, at det hele tiden er lyst. Så det kan I desværre ikke se i den her video. Men det er sådan set det her. Det er sådan set min main base, det her. Så lad os gå videre. Herover er jeg så i gang med at fjerne området lige her, sådan det bliver flat, ligesom herover. Men jeg har et større område at bygge på. Men det er sådan set main basen lige nu. Nå jo, og så har jeg også en lille farm, jeg er i gang med herover. En farm med får. Så lad os lige gå over til den. Lige her, jeg har nogle får. Og det er pisse til mig, fordi der bliver ved med at spawne. Men det her, det er bare en... bare en lille farm i form. Men ellers så lad os gå over til min anden base. Eller min anden del af min base. Så den grund, I kan se lige her lige nu. Det har engang været min base. Så det der har jeg bygget. Alt det der har jeg bygget. Jeg har bygget det. Ikke lige det der. Men jeg har bygget farm dernede. Jeg har bygget det der. Jeg har bygget det dernede. Men ja, og så det her har jeg også bygget. Det her var mit gamle hus. Det her, hvor jeg boede før, den er sådan lidt udlagt nu, men nu er det også bare til... Nu er det blevet givet til en anden player. Jeg ved ikke lige hvem, men det er bare sådan en lille base. Og så den her gang, det var så den gang, jeg snakkede om der før, over til min base. Fordi at en gang så var det her også min, og så havde jeg også den der samtidig med. Så der var begge min base connected, men det er det så ikke mere, fordi det er ikke min base. Men den er ret cool, synes jeg i hvert fald. Og så det herovre, det er spændende. Det her, det er stadigvæk en del af min base. Man kan se her, Mulles anden grund. Mulles Nazi-byggeri, skulle jeg så have skrevet. Men I kan se, det er lidt rodet lige nu, og det er fordi, at jeg ikke er færdig med det. Men lige her vil jeg have gravet hele vejen ned der, som I kan se. Sådan det bliver helt fladt. Og det er fordi, at her er jeg i gang med at bygge en luftballon. Der hedder Hindenburg. Der kommer til at være et billede af den lige her. Og den, jeg synes, jeg havde, det her var faktisk en af mine første byggeri. Undtaget mit hus dernede. Mit hus derovre. Så var det her faktisk mit første byggeri. Og nu er jeg så i gang med at bygge. Jeg er ikke færdig med den, fordi jeg ikke har brugt tid på at bygge på den. Fordi jeg har bygget på min anden base. Men den skal jeg have bygget færdig. Og som I kan se, den er ret stor. Den går faktisk ud af min grund. Så den går til min til den andens grund herover. Men det er fint. Det er hvad der kan ske. Og den kommer til at være ret stor. Jeg ved ikke helt hvad jeg skal bruge den til faktisk endnu. Jeg ved ikke om det kommer til at være sådan et pitstop, hvor jeg kommer til at have en seng måske. Måske nogle kister. Noget et eller andet herinde. Men det skal jeg også stadig finde ud af. Så kan man se, som I kan høre indtil videre, så elsker jeg projekter, for jeg har fire projekter i gang samtidig. Og det her var så med en gammel farm med kyllinger. Så
Noget jeg faktisk også har tænkt mig, det er, at nu går jeg lige ind i en andens grund her, fordi jeg har ikke lavet mine øjne endnu. Det er, at jeg... Nu er der lavet mig det lille fie derfor. Det er... Herover, at jeg vil bygge en base nede i Nether også. Der skal jeg også have bygget en base i Nether. Jeg ved bare ikke lige, hvad for en stil endnu. Så der skal jeg have fundet endnu en bygning. Endnu en tysk bygning, som jeg kan bygge dernede. Hvis I har en, hvis I har en tysk bygning, som I synes kunne være fedt at have, jeg skulle bygge, så skriv den bygning nede i kommentaren. Så vil jeg kigge på den og se, om det er muligt for mig at bygge det. Ved jeg det igen. Det skal ikke være for stort, men det skal heller ikke være for småt. Men ja, det er sådan set det lige nu, det jeg har at vise indtil videre. Så ja, det er sådan set det indtil videre. Jeg håber, at I nåede den her video. Husk at like og subscribe. Skriv en kommentar. Ellers så må vi bare ses i næste video.